Hej. Dette er Kartoffelmand. Hej. Goddag. Hej. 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 Kender du det? Du sætter dig ned for at slappe af med din yndlingshobby. Det er så sjovt at male kartofler. Du kigger på resultatet og finder dig godt tilpas med udfaldet. Jeg er meget tilfreds med denne kartoffel. Du går ud for at sætte prikken på ild, for at finde ud af, om dette i sandhed er en god kartoffel. I'm a lucky potato! Det varmer dejligt imellem ballerne. Men som et lyn fra himlen bliver du afbrudt af et råb. Du er meget nysgerrig og vil finde ud af, hvor lyden den kommer fra. Hvor kommer lyden mon fra? Det var en meget dejlig kartoffel. Goddag. Kom nu. Lad lige være med det der. Efter denne begivenhed bevæger Kartoffelmanden sig hjem. Jeg føler mig skidt tilpas. Kartoffelmanden overvejer grundigt at slå sig selv ihjel. Jeg tror, jeg gør det af med mig selv. Han døser langsomt hen i ubevidstheden. Hvor er jeg henne? Kartoffelmanden befinder sig nu i et mareridt. Kartoffelmanden er faret vild i sit eget univers. Hvad er det, de her lys her? Laver de her? Han hører nogen råbe om hjælp. Hjælp! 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 Goddag. Hvad fanden har du gang i? Det er mine kartofler, det der. Jeg sidder der og arbejder hver dag i lille pygmæ. Fuck dig.